Er I klar? Kend jeres pladser. Hold tempoet. 1, 2, 3. Har I ikke noget større? Du er i fængsel for helvede. Var det Marcus Føns? Yes, sir. Politiet mener, at erhvervsmanden Marcus Føns skjulte beløbet for de danske myndigheder i sag. Jeg har rekrutteret et nyt kormedlem. Velkommen til. Sådan en slags uofficiel leder af koret. Jamen, jeg er til nu. Nej, det er du ikke. Ikke herinde. Der er du bas. Han fører sig frem for andre menneskers penge. Det kunne jeg også have gjort, dengang jeg var kasserer i håndboldklubben, men det har jeg aldrig gjort. Så fordi han er korleder, så har han stoffrihed end mig. De andre indsatte lytter til ham. Jeg er bare træt af, at han får lov til alt. Undskyld, ved du, hvad klokken er? Der er et ur lige der. Hvad er klokken? Den er 3. Nej, den er 3:04. Du er altså nødt til at lære herinde, der gælder reglerne også for dig. Jeg er havren, jeg har bjælder på. Mere end 20, tror jeg på, hvad tro. Bunden kalder den for mine fold. Gud vil sige, jeg har den bunden kold. Sådan! Du må ikke give op. Jeg giver aldrig op. Det er skrevet en bog om. Vi kan synge noget af Rasmus Seebach. Jeg kan øde fuldstændig uden at. Satan! I har ansvaret for mit ved og vel, som skatteyder. Så meget har du vist heller ikke betalt i skat. Er du okay? Skal du absolut stå deroppe? Der er en, der skal tage styring. Er du ude? Hvad gjorde du med? Hvorfor er du pisset dernede, mand? Markus, vi er jo rigtig glade for at have dig i koret, men du er nødt til at kende din plads, og bassernes plads er bagerst i koret. Hvad foregår der? Med kunstneriske uoverensstemmelse.